Går du rundt med en dårlig og smertefuld skulder, så kom ind til os på Skulderklinikken på Toldbodgade, så kigger vi på det. På Skulderklinikken har vi specialiseret os i at finde årsagen til dine skulderproblemer og få gjort noget effektivt ved generne. Først får du en grundig undersøgelse. Nogle gange supplerer vi også med en ultralydsscanning for at være helt sikker på diagnosen. Du får specialiseret behandling og genoptræning. Behandlings- og genoptræningsplanen er altid individuelt tilrettet, så den nøjagtigt matcher dit problem. På Skulderklinikken er vi to erfarne skulderfysioterapeuter, der har speciale i at håndtere alle slags skulderproblematikker. Vi er Østjyllands eneste private skulderklinik. Gå ikke for længe med din skulderledelse. Kom ind til os i Toldbodgade. Hos os er du i de bedste hænder.